Hej og velkommen til. I dag skal vi spille noget Arena, og det bliver nok sidste gang i denne sæson. Jeg er i Division 6, halvvejs til Division 7, som faktisk er... Er det Champion? Nej, så skal man en længere. Ja, jeg vil gerne lige... Hvor meget skal jeg bruge for at ranke op? 800? Ja, nu må vi se. Jeg har ikke lige spillet i dag, så jeg er nok... Ja, jeg burde... Og det har jeg sagt mange gange før, jeg burde virkelig øve mig i at varme op. Men det magter jeg bare ikke. Jeg synes, det er kedeligt at varme op, så jeg bare dø off spawn mange gange i træk og miste en masse point. Men sådan er det. Det er en del af charmen, tænker jeg. God, I love the leg. Øj, det føles smooth, det her. Og det håber jeg, at det bliver fikset snart. Hvem er de der skibe igen nu? Jeg ved ikke, hvorfor... Jeg stikker ind i Stark første game. Det jeg ved ikke, hvad fanden jeg er i gang i. Jeg tager det dødeligt. Det er en lortelanding, men... Skal jeg... Nå. Jeg ved ikke lige, hvordan det er, det finder jeg. Men det der, er det, hvornår de lavede det om? Der plejer der kun at være to af de der. Galactus er på vej. Det er de simpelthen ændret. Men det er faktisk meget dejligt. Altså nu er det ikke så... Eller, det er lidt gyldigt for mig nu, men der var en periode, hvor man skulle... hvis man skulle have de her superheltekræfter der, så var det altså en træls, at der kun var to af dem der. Eller lad være med at skyde efter mig. Hvad fanden sker der? Kan du lade mig det der? Jeg kan godt lide strategien, men lad være. Altså, det er ikke smooth noget, det her gang lige nu, men... Vi tager det der med. God, you gotta love fishing. Det var næsten en ok sætning. Åh, lag. Ah, fuck. Her. Det, der kom sådan en lag spike. Det kunne gå rigtig galt. Men det gjorde det ikke. Vi er good. Åh, han er low. Du får mig kill, efter jeg ramte ham så meget. Bitch. Går han selvfølgelig efter mig. Du skal ikke stjæle mit kill igen. Wait, han er... Wait. Hvor fanden er han? Er den også? Jamen, det er derfor, jeg havde Arena. Det er fordi, det bliver sådan noget third party pis hele tiden. Og så ud i zonen også. Det magter jeg simpelthen ikke. Der er det, jeg lige skal lidt væk. Nej! Jeg var fuldt liv. Jeg troede faktisk, det var i hovedet, det var det ikke. Dang it! Det var ikke en dum start, Jeg føler bare ikke, der er så mange fiskehuller. Har de fjernet dem i arena, eller hvad, for at undgå mange big pumps? Rigt derovre. Jeg ved ikke, om det er godt at gøre overhovedet, men det gør vel lige. Der er en challenge ved det. Og bare en del. Au. Ja, vi er med blumer lidt bedre varmt end anden. Wait. Hvad er den? Fuldstændig blind. Eller har han sommer bare snedet sig væk, uden jeg overhovedet har hørt noget? What? Nu kommer han igen. Hvordan fanden smutter han væk? Og hvordan virker mit blumæg på ham? Det er også lige sådan. Jeg havde ham nødt til 1 HP før. Nu har han en big pump, kan jeg gøre.
Ja, okay. Jeg har set at fiske op den der. Ja, det forstår jeg overhovedet ikke, hvordan fanden han smuttede væk. Der er lidt af en ninja, ham der. Det kan også være, at han bare smutter forbi mig på min skærm, hvor man faktisk kunne se det, uden jeg ligesom vidste, det kunne ligne mig. Der var. Nej. Okay. Jeg samlede min der shockwave op, det havde glemt. Jeg kunne have shockwave væk. Altså, måske går han læser mig alligevel, men... Åh, ja. Dang it. Bashbønner. Hvad er bashbønner? Bashbønner. Den der pickaxe, jeg har. Er den nu også for meget? Eller er det fordi, den med den svinger for hurtigt, eller sådan noget? I don't know. Der skal jeg lige væk. Okay, han får alle væk. Super. Får han alle væk omkring mig der. Det forstår jeg ikke. Kan være, jeg har ikke god nok penge til at spille arena, maybe. I don't know. We are going deeper. Go, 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 go. Vi kan nå det. Vi kan nå det. Vi kan nå det. Nej, vi rammer hinanden. Nej. Nej. Jeg får meget på at get ind i det her. Nå, altså. Jeg er så dårlig til arena. Jeg har ikke tålmodet til siden. Skal sidde i en boks og bare sidde og vente på folk. Ja, yeah, gør noget. Så jeg kommer altid til at charge folk, og det kommer altid til at koste mig livet. Så det er sådan... Ja, det er ikke mit game mode, men Wait, hvad fanden? Nå, han blev spivet. Hvad fanden sker der? Jo, så det ikke jeg havde. Oh, fuck. Jeg kan ikke ramme mig med en shotgun lige nu. Som i overhovedet ikke. Det er ikke godt. Jeg ramte! Ramte igen! Jeg ramte ikke! Det var som en er, men... Stadig kønt. En Wolverine. Ja, han skal ikke til at miste en masse liv til nu. Det går ikke. Han må gå på third party i den der fight. Det... ja. Jeg gør det ikke kønt. Det... det må man sige. Kæft en tunnel jeg får lavet mig her, hva'? Så har jeg ekstra mats og lidt healing og en sniper og sådan noget forskelligt. Lag. Sådan der, okay. Not the time for this. Wait, hvor hun tog mig kill. Nej! Ah, så får hun killet for mit liv, og ah! Ej, hvor er du heldigt. Og så kommer... Ja, jeg er ikke ved morgen. Jeg tænker kun at poppe den flop. Ah, jeg hader arena. Jeg var dårlig, men jeg hader det stadigvæk. So close. Okay, så jeg bliver ved indtil jeg enten A får 800 point. Ja, ikke 4.000 point. Så det vil sige lidt over 300 mangler jeg nu. Eller også, hvis jeg får et win eller en anden plads. For hvis jeg får en anden plads mere, så magter jeg simpelthen ikke mere. Så ja, så bliver det lidt af et race quit, tror jeg. Så win, anden plads eller 800 point. Det er simpelthen, vi går efter. Ikke nu siger 800 igen. 4.000. I ved, hvad jeg mener. Få mig et fast sted land i arena. Jeg har ikke landet det samme sted i nogen af games. Jeg kan lande bare alle mulige random steder.
Joink. Okay. Så meget kan man skabe med en shotgun fra den af. Det havde jeg ikke lige regnet med. Okay, fair nok. Havde jeg ikke over 100? Du skulle også kunne have en mit hoved, han kunne se, men altså, der er det alligevel. Okay. Fair nok. Slurp mushroom. Det er bare, altså, det er lidt ligeglad med dem. Så det er vel i midten gået fra. Ej, det var lidt irriterende, det synes jeg. Nej, det er ikke meget lige, hvad jeg havde. Det kan godt være, jeg havde under. Jeg synes, ja. Yeah. Synes jeg bare, der virker voldsomt. Jeg begynder at tegne sig et mønster, synes jeg. Fuck, mit hår, det ser egentlig godt ud. Og lige så, nu kan det se endnu. Så ser det endnu bedre. Jeg får lidt tisk. Det skal jeg gerne erkende. Det er ikke kønt. Men hvis jeg skulle vælge et sted, sådan jeg skulle lande hver eneste game i arena, så tror jeg faktisk, det ville være Misty. Det er et dejligt sted. Må jeg lige rose jer, så skal I ikke give mig en grøn bøst som det eneste. Shotgun er stået. Som ikke i hænderne på en af de andre. Altså jeg vil gerne have en shotgun, du er med det, jeg mente. Godt, ligner den? Nej. Jo. Fuck, jeg... Kan I lige fight mod hinanden i stedet for? Nej. Der er ikke match. Der er ikke match overhovedet, faktisk. Wait. Ved der er mere end ham der også. Hvorfor er der så mange mennesker her? Så mæt. Ja. En eller anden grund, så jeg synes, jeg havde 500 mats eller sådan noget fra ham der. Men brugte jeg allerede dem? Ej, så mange brugte jeg da ikke gøre det. Jeg fik sådan, jeg fik 500 mats fra ham, da jeg nakkede nede i kælderen. Altså, vi nærmer os lige så stille. 140 mangler vi. Altså, jeg håber mest på et win. Jeg håber godt nok ikke på en eller anden plads. Hvor er jeg død? Oh fuck, okay, det er det der heller ikke. Jeg skulle lige læse mig ind, jeg hader det her spil. Ej, jeg tjente hele 10 point på det game her, tror jeg. 130 to go. Glemmer jeg så at miste. Jeg har spottet den lama. Og det er min lama. Den her... Okay, vi er fire mand her nu. Det der kunne være fedt, hvis jeg lige kunne... God idé, tag ham der.
Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ud af den fight day lige nu, men det gjorde jeg, og jeg kan godt lide det. Nå, man har en big pump eller andet sted, den skal jeg have fundet mig. Det var skuff. Jeg ligger for at sidde sådan her. Det... ja. Yeah. Det skakes, det er spørgsmålet til. I got my points! Og... nu håber jeg faktisk, at jeg får en... jeg håber mere på, at jeg får en anden plads. Nej, en tredje plads, end at jeg får en anden plads. Jeg magter ikke en anden plads mere. Au. Jeg skal bare op ham der. Okay, jeg skal også lige til dig. Get mad, loser. Yes, okay. Jeg bliver kun mad, hvis jeg får en anden plads. Ellers er jeg... helt okay. Oh, fuck. Sådan, der er jo den sidste. Enten så får jeg bliver rigtig glad lige at møde, eller så det ser vi. Jeg skal selvfølgelig mod ham. Okay. Der bytter vi da bare plads. Åh, oh, nej, ikke igen. Et skud. Jeg skal ramme en gang. Jeg skal... ja! Yeah! Oh my god. Det... var tæt på. Det var det ikke, men... for mig var det, fordi... det er mig. Der skal ikke meget til for at choke sådan faktisk. Og jeg kommer over de 4.000 point. Og jeg vandt. Jeg fik ikke en anden plads mere. Det er dejligt. Det er jeg satsus med glad for. Nå, men så kan jeg gå glad i sengen. Så er jeg altid noget. Jeg har ikke siddet og været sur resten af aften. Nå. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den selvfølgelig meget gerne et like. Abonner på kanalen. Lad os stå pris på. Ellers så bare have en rigtig, rigtig god dag og weekend. Hej hej.